det er. Vægtløftersko. Nu siger du vægtløftersko. Det er den, hvor vi har en hævet hæl, som gør, at vi kan squatte lidt dybere, hvis vores ankelmobilitet er lidt skrald. Det er en rigtig god idé stadigvæk lige at forbedre ankelmobiliteten, men squatskoen er nice. Derudover så er bunden også helt flad, og den er, hvad hedder det, hård. Hvor at hvis vi squatter i, Peter han har sådan en Asics løbesko på, bunden er simpelthen så blød. Jeg løber rigtig meget jo. De ser jo fede ud, men de er skrald at træne ben i, for eksempel. Skøjt ordentligt dem der med. Eller overhead press. Det har Niklas og jeg jo lavet en YouTube-video om, at sådan, det der med at stå overhead press i sådan en løbesko, du føler, du står om på sådan en bosebold. Du kommer aldrig op i kilometer. Nej, aldrig. Men jeg har taget dem af. Nej, altså ikke dig, men bare folk, der står i skoen. Så vægtløftningsskoen er jo også et, kan være et relativt dyrt item. For hvis, du skal, hvis du skal have nogle af topmodellen der, så er vi oppe i 15-16 kroner. 2.000 faktisk. 2.000. Er vi lavet, så er vi helt oppe i Romoleo. High tire. Det er jo, man skal jo se det som fodboldstøvlen. Ja. Altså, 100. For sin nye sport, så at sige. Det har vi snakket om, det der. Det er nogen ønsker sig. Plus, de holder længere tid. Noget andet, man også jeg kan, min i 8, kan ønske sig. 7 år, tror jeg. Ja. Undskyld. Som ikke er så dyrt, det er straps. Jeg ved, at du kan godt lide Iron Mind morgen. Og jeg har nemlig en interessant lille... Kom med den. Ja. Krølle på det, du skal til at sige. Ja. Jeg var fan af Iron Mind i en længere årrække. Ja, og hvad skete der så, Peter? Men så gik jeg over, og jeg tænkte sådan egentlig, at de er da gode nok, dem her. Og de der også, men de er jo lavet af polyester. Ja. Og jeg har egentlig haft en bedre oplevelse med læder. Det er fordi, at jeg ser inde på Instagram, jeg kan godt lide Iron Mind. Det ved jeg. Fordi... Det ved alle. Ja, de er gode. Ja. De altså svigter ikke. Alle. Ja, men jeg er heller ikke bange for at prøve noget nyt. Nej. Peter Benson laver et Instagram-opslag, hvor han siger, jeg er blevet rigtig glad for de her Eleiko-straps. Læder. Læder Eleiko-straps. Lige pludselig har alle dem. Jeg går ind og bestiller et par. I sekundet, jeg ser det, og tænker, ved du hvad, Peter, jeg stoler sgu på dig. Det skulle aldrig have gjort. Det der sker er, jeg får, og det er nemlig sket før med læderstraps, nogle gange, og det kan sagtens bare være en fejl, men det sker bare ofte med læderstraps. Den ene er tyndere end den anden. Det er noget billig læder. Ja. Og det vil sige, ja. Så det sker på midten, ja. Og da jeg så begynder at bruge dem, så den ene, den giver sig kraftedme. Nå. Undervejs, så forestil, det er nærmest sådan et tyk gummi, der bliver revet i, når jeg laver romansk stødløft. Det er rigtigt. Det kan godt være et problem med læderstraps. Det er jo levende materiale. Ja. Der var den sponsor deal med Leica i hvert fald. Ja. Hvad fanden fejler normalt et bomuldstraps? Bomuldstraps. Det kan også være. Ja, ved du hvad der fejler med dem? Kom med det. Ja, og det er den eneste ting, for ellers er det rigtig godt. Ja. Det er, at jeg får sindssygt varme hænder af det. Så jeg begynder at svede i hænderne af altså det. I de 3 sekunder, du laver et stødløft. Nej, for jeg der grinder. Der fortsætter bare vand ud af hænderne på det. Altså, jeg... Ah! De der blå arme mine, det er, ja. Tænker, de glider ud af min hånd, når jeg løfter over 240 kilo. Jamen, det gør jeg jo heller ikke, så... Det er der ikke særlig mange, der gør for hipsen. De glider. De der, de glider. Jamen, du skal jo have kalk på os. Jamen, det er for voldsomt jo. Altså. Kalk og straps. Helt normale bomuldstraps. Shout out til Christian Bach, der har pakke.dk. Præcis, der de bedste, jeg nogensinde har haft. Gav mig 500 par straps, tror jeg. Han betalte forløb hos mig med straps. Nej. Det er rigtigt. Kæft en deal, ja, det var. Jeg havde ham 4 gange om ugen, og så var det sådan, ved du hvad, han havde så vil du ikke straps. Have 2.000 straps? Så, jo. Han købte 2.000 par straps hjem. Rigtigt. Han gav under 1 krone per styk. Ja. De er jo sindssygt gode, man. De er fucking gode. Der var nogle i sort, og var nogle i army. Og det var seriøst, vi har bare... Ibsen, sådan et stykke. Har du slidt sådan et stykke? Nej, altså, nej, de er aldrig blevet slidt op. De er blevet væk, hvis det er. Altså. De er pissegode. Men shit, det eneste, der er ved stofstrapsene, nogle gange, det er, når der er det her gummi, eller sådan... det skal der ikke være. Nej, den der beskyttelse indeni. Der er sådan, den, det, der er sådan godt ved jeres bommelstraps, er, at det er bare bommel hele vejen. Så står der lige en lille markat med pakke.dk. Mm. Men det der med... Der er mange, der laver den der store pude ind i, så de kan ikke blive strammet det helt. Det er lort. Yes. Det der er med bomulds, det er også, at de bliver meget tykke, Holme, synes jeg. Ja. Altså. Du gør dem tynde. Du tænker på de der gas, nogen der er for tykke. De er rigtig dårlige. Altså, jeg er på Team Daniel. Altså, bomuld all the way, de koster også kun 40 kroner eller sådan noget. De er helt vildt billige. Kæft. Det har du også hos Bottle Up. It works. Det var meget om straps. Men ja, det er det. Men det, jeg tænker, du er glad, Morten, fordi du skal have afklaret noget med de straps, ikke? Ja. Morten har brugt et halvt år og 20 TikTok-videoer på at forklare, hvad for nogle straps, man bruger. Det sjove er jo, at det er jo fordi,
det er som om det er en magisk ting, fordi jeg er vitterligt blevet spurgt. Jeg laver mange Q&A's på min Instagram, og jeg bliver sat med spurgt ofte, hvor mine straps er fra. Jeg tror bare det er fordi de har den der blå farve, at de er sådan lidt genkendelige, ikke? Men sådan, det eneste krav jeg har til en strap er bare, at det er den her lykke man laver, og at de ikke er for tykke. Og så må det gerne være læder. Det må også gerne være nylon, eller hvad pokker Iron Mind egentlig er. Bare ikke bomuld, åbenbart. Bomuld må det også gerne være. Altså, det skal bare... Lykken, den klassiske strap. That's the way to go. Og så er det pisse billigt. Føj, hvor er det billigt. Kan I høre, hvordan at vi har... Altså, det er det, der sker, når man har trænet plus 10 år, og man har prøvet mange forskellige slags straps, så får man faktisk en holdning til det lort. Vi har en holdning til 10 cm styk ræb. Ja. Eller men okay, og så kom, så slutter jeg lige af on a higher note, ja. Bare lige mod team læder her. Det er så fint, Peter Benson. Har I oplevet, når man har fucking læderstraps? Vi har haft de der gule for Bodylab. Ja. Der var så bodybuilding.dk på. Når man så skulle strap det på en machine, hvor det var noget klistret gummihåndtag. Den der friktion, der kommer fra læder og gummihåndtag. Hvis du først får sat strappen forkert på, så sidder den bare fast. Så man skal helt fra starten have den helt inde ved håndledet, og det er så bøvlet. Normal bomuldstrap, den kan godt glide på det, så bare rundt om, bum. Yes. Det der med gummi mod læder, føj det ring. Ja. Har du sige det? Ja. Jamen jeg er enig. Det er da upraktisk. Det er upraktisk. Ja, gummi mod læder. Man må bare sige, det er jo lavet til en jernstang. Du kan ikke tilpasse dig alle elementer i et fitness. Det kan en bomulds. En bomulds strap, den kan det. Det kan en bomulds strap, ja. Jeg synes alle skal gå hjem efter den her episode. Få købt et par bomulds straps. Få købt et par læder straps. Jeg skal prøve på bomulds straps. Og så skal I bare tage ned og træne. Nej, prøv lige. Jeg har en potent aftale kørende herover med Iron Mind, så gå lige. Nej, slap af. Altså bare gå ned og få bundt de hænder på nogle ting. Så hey, strap. Jeg gav faktisk straps i adventsgave til Clara og mig selv sidste år. Ja, hvad er det for noget? Det var Iron Man. Altså var det leder strap? Nej, det var ikke strap on. Slap så fuld. Strips. Det var strip. Det havde vi i forvejen. Strip. Strip i julegave. Strips. Strip. Ja. Hvad havde vi ellers altså essentials? Det er måske... Knippen, ja. Og køb nu bare SPD. Det er også, jeg skulle til at sige. Det er bare, altså, det er ikke engang så dyrt. Og Det er bare godt. Hvis der er et brand, jeg burde være sponsoreret, så er det fucking SPD. Jeg har brugt SPD siden day one. Jeg tænker over det sidste gang, hvor jeg lavede en order, så jeg sådan, hvorfor er det egentlig? Er det? Hvorfor har I ikke skrevet til mig endnu? Det er fucking nice. Jeg har ikke brugt andet, og det fungerer bare. Det fungerer bare. SPD, 7 mm, det er lækkert, det holder halvandet år, så lugter det af nums. Ny. Ja. Det gør min ikke. Det er fordi, jeg putter med poser eller noget. At du ikke lugter af nums, det er fattigt. min SPD-slip, eller... Det er noget med, når man er i det, så kan man ikke lugte, ikke sådan noget. de er et år gamle, de lugter ikke. Det er fordi, jeg putter med poser og tasker og sådan noget. Det er klart, det stinker. Jeg tror, pisser. Det er knæene på dig, det er det eneste, der ikke lugter numse. Nej, fordi de er stadig helt gennemvedet. Men de lugter, jeg sætter dem til tørre. Nye dem sammen. Det er virkelig svært ved at tro, Rotte, at det er rigtigt. Rotte. Jamen. Næste gang kontor, at dine knæppe ikke lugter. Jeg tager fucking næste gang, okay, jeg næste render, gang, så skal jeg smage. Nej, jeg skal ikke smage. Lige med. Ej. Jeg skal vide med, hvis du tager dine knæppe på dine knæ, og bare bliver lidt varm i efter, de kommer til at stinke. Det synes jeg, vi tester. Så kan vi lave den der test, som Steve-O han laver, hvor han drikker hans kammerats sved i sådan, hvor han sidder og laver kaffe. Du skal smage på det, med, og det er det, du har sagt nu. Hvad med bælter? Det kunne være en meget sjov diskussion. Hvad kan I bedst lide af bælter? Jeg er bare sådan lidt bias på SPD, fordi man ved bare, det virker, og det er godt. Jeg tror lidt, det der, jeg er. Leather belt, eller hvad? Det gode ved SPD, og det har de jo patent på, det er jo deres spænde. Ja, lige præcis. Det der er træls ved, hvis vi skal kalde det originalt lever belt, det er det her med, at du skal bruge en skide skruetrækker til at ændre afstanden. Og det er klart, du kører den nok ofte i samme hul, som man siger. Men en gang imellem, så skal du prøve noget nyt. Så prøver du det eller de andre huller. Nej, så jeg vil gerne melde mig ud af det her. Men det er lige så meget. Det jeg synes også er nice er, at jeg bruger også mine straps til klienter, eller de skal låne et bælte eller whatever. Så hvis man lige hurtigt skal låne, så er det også tilpasset andre. Ja. Niklas, han sidder helt uforstående sådan, der er der ikke nogen, der skal låne mit bælte. Nej, det er der lige præcis ikke. Ej, du er så... De skal ikke låne mine ting. Ej. Så må de købe deres egen ting. Du er simpelthen... Hvad hedder det? Fik du sagt, hvad den kunne, den spændende? Det tror jeg ikke. Du sagde bare, det var nice. Adjustable. Hvad kan den? Juster bare. Den er god. Hvad, så du kan trække den ud, og så rykke hullet. Ja, okay. Og det er jo det, jeg synes, der er totalt tosset. Prøv lige.
Nej, det er sygt. Hey. Det var ikke mig. Det spænden kan er ligesom et ganske almindeligt bælte, du sætter i dine cowboybukser. Spænden sidder i den ene ende, og hullerne er så i den anden ende, hvor på et leverbelt er der huller. Nej, et normalt bælte. SPD er et leverbelt. Det hedder det. Præcis. Jamen, der er flippet rundt på... Nej, SPD'en hedder lever belt. Det andet, det er bare... Det er ikke det, han vil forklare. Gud, du snakker om SPD kontra et normalt lever belt. Ja. For helvede. Fordi det var det, jeg blev spurgt til. Det er vildt forvirrende, synes jeg. Undskyld. Jeg forstod det godt. Ja, det er godt, det er godt. Hvor et almindeligt lever belt, der sidder hullerne. Der skal du rykke hele spænden. Så hullerne er lavet til, at du kan flytte spænden. Det er fuldstændig hul i hovedet. Ja, det lidt. Hold kæft, hvor er det dumt. Altså, mine øjne bløder, når jeg kigger på det. Det er så dumt. Ja, og man kan heller ikke lige tillade sig lige at have en fed periode. Nej. Skal man rykke på det igen? Så skal du have skruetræk. Når det så er sagt, vil I hellere have det end et klassisk bælte med en rem? En helt klassisk, ligesom en læderrem her. Prøv at tage den, op. Det kan også godt Vi har en her. Crossmaxen der fra Fitness & Gro. Man kunne vende i anden advent. Fordi det er faktisk det, jeg er mest fan af. Jeg kan godt lide det, men jeg ved ikke. Leveren er også fin. Jeg er bare bange for, at leveren går op. det kan den virkelig ikke. Anders, hvad er der galt? Det var det her, det med hullerne og spænder og... Nej, det er bare mængden af smoothness, Morten han har lært til at tillade sig med de her sponsorater. Det er fuldstændig sindssygt, altså. Den her er der allerede en, der har vundet, så den kan du ikke vinde. Men du kan købe det, og du kan faktisk få 15%, hvis du bruger Dacoros 15 ind på Fitness & Gro. Prøv lige at se, hvis man gør sådan her. Det her bælte. Nu skal I lige følge med på YouTube, hvis det er. Det her bælte er ligesom en helt klassisk læderbælte, man har i dem, der ikke kigger med, prøv at forklare, hvad det er. Det er smert. Kan I forestille dig helt normalt læderbælte, man har i sine jeans? Det er jo bare det samme, bare i tykkere. Problemet er med et leverbælte kontra det her, det er, at leverbæltet faktisk, hvis man sveder, eller hvis man laver virkelig meget bugtryk, så kan det godt gå op. Hvorimod det her, det går sgu aldrig op. Jeg kan meget godt lide de der bælter, du sidder med der, Daniel. De klassiske. Ja, jeg synes, det her er rigtig godt. Faktisk så har jeg et bælte, der ikke engang er lige så godt som det her. Jeg har sådan et gammelt bottle-up-bælte, hvor det er sådan en krog. Det er sådan to hager, der går ind. Men det er bare, de har jeg bare altid brugt. Så det er der også mange, der har spurgt til, hvorfra. Ja. Hver gang, at vi har lavet en træningsvideo eller noget, så er der kommet lige så mange kommentarer som på mine straps. Hvor er det bælte fra? Sådan. Og det irriterende er jo, at du kan ikke få det bælte. Du kan ikke få det bælte. Det var en prøve, en vareprøve, som Bottle Lab lavede, hvor jeg fik lov til at være the tester. Så jeg blev så glad for det, at jeg beholdte det bare. Det er fordi, det er hvidt, ikke? Det er meget karakteristisk. Og igen, strapsene, de er blå. Det er farven, altså... Ja. Til jer, der laver træningsudstyr derude. Det er farver. Det handler om farver. Selv er farver. Bruger du velcro-bælte? Nej. Godt, Peter. Det er godt, der er ikke en, der kaster den ud. Jeg kan godt lide velcro. Jeg vil sige en ting. Jeg bruger ikke bælte. De der velcro-bælter der. Velcro-bælter fra Rogue, eller hvor er det nu fra? Der er mange sådan crossfit, der bruger det, fordi det er lidt mere sådan... Det er nemmere at tage på, og det er lidt mere sådan all-around-agtigt, ikke? Jo. Fordi de bælter, vi bruger til vores løft, det er især måske dødløft og squatting. That's it, pretty much. Er det ikke det? Men så er det måske mere fordelagtigt for folk, der laver CrossFit, VL, og har sådan nogle velcro, har jeg set i hvert fald. Er det rigtigt? Jo. Jeg ved ikke lige, hvorfor det er det eneste, der er dårligt ved velcro, det er, når velcroen bliver dårlig, basically. Ja, for ellers er det vel egentlig fint nok. Jeg har aldrig prøvet velcro-bælte. Ja, kæft, Ring, hvis du virkelig kan spænde op, hvis du har en stærk core og kan lave et godt bugtryk, det er virkelig scary, når bæltet bare sådan her. Jeg har en video på YouTube, hvor jeg træner med Sara Barløse faktisk. Hvor at jeg skal lige vise jer en rigtig mand, ikke? Så 140 på baren, og så kører vi ellers bare. Og så da jeg er nede i bunden, så siger det bare... Og så går bæltet bare op. Sådan en velcro-bælte der. Det er faktisk ret. Det er scary. Også en ren forhold til skadespotentiale eller sådan nogle ting. For i det sekund, at det springer det bælte, der bliver du lige uopmærksom. Og det kan det være, du slipper det i opspænd. Ja, fuldstændig. Hvad skete der med dig i morgen? Han har ikke squattet siden. Jamen, har I set, I så godt den der på Hemmingsen? Nej. Hvor han spottede hende, og den røg forover, det var sådan, det blev. Jeg falder bare på hovedet. Hvad får du? Undskyld, Siri reagerer simpelthen på, jeg lavede verdens ringeste squat. Ja, hvad kan jeg hjælpe med? Nå. Det var bælter, så vi havde været bælter, vi havde nogle straps, vi havde nogle sko. Er der mere essentials? Er vi ikke ved at være rundt? Du kan sige wrist rest, men det ved jeg ikke. Knæbind, der var vi ret hurtigt til bare kun at sige SPD. Selvfølgelig er der også nogle... okay, jeg har en kommentar på den så, hvis det er. Så til nørden derude, der måske kender Mark Bill. Han har sit brand, der hedder Slingshot. Som også har... Ja, det ved jeg ikke, om det har været i perioden måske voldsomt hypet også i forhold til... Fordi han kom med de her Slingshot, som var
måske lidt banebrydende, men han har jo sidenhen lavet alt løftergear. Mm. Og han lavede nogle straps, der hed Gangster Straps. Gangster Raps. Eller Gangster Raps. Ja. Og jeg skulle ind og have nogle nye, så jeg tænkte, okay, men det var også meget sjovt at prøve noget andet end SPD. Og de har fået, der var mange powerlifter, der snakkede rigtig godt om det. Og dem købte jeg så, og de var super fine det første måned eller to. Men allerede efter 2 måneder, så begyndte, det der skumgummi inde bag, det der nylonlag, begynder at flække. Så der er sådan nogle striber ned igennem. Og den bliver ret hurtigt løs i forhold til en SPD, synes jeg, at den brugte jeg alligevel 2-3 år, før den sådan begyndte at være sådan lidt loose. Det er fandme stank. Altså ved siden af, hvis sammenlignet med SPD. Så jeg er 100% på SPD. Kvaliteten er det, at den måde, de sætter syningerne på, for nemmere at kunne lave torque og ting og sager, det er bare gennemtænkt, og materialerne er fucking skarpe. Og syningerne er ordentligt lavet. De går ikke op og sådan nogle ting. Der er bare tænkt over tingene. Ja. Så det er de eneste 2, jeg har prøvet. Der er også noget, der hedder Rebands, der er også egentlig okay, faktisk. Men det er bare kun, jeg tror ikke, de har 7 mm, jeg tror, de har kun 5 som største. De laver ikke 7 mm. De har ikke 7 mm, så tror de har 5 mm, det er fordi, de laver primært til CrossFit. De har 3 og 5 mm, tror jeg.